Ja, så er det lille juleaften, og vi piller som så vanligt med juletræet. Men i Danmark, der er det nu allerede juleaftens dags nat. Så kan det vi jo godt ønske folk en rigtig god jul hjemme i Danmark. Og håber snart vi ses igen. Og nu er Kai herovre, at han leger med alle julekortene. Kai, skal du ryste julekortene igen, Kai? Kai, skal vi ryste julekortene? Nej, det skal vi ikke. Vi skal løbe herover. Ja, vi løber meget, meget hurtigt herover. Okay, jamen så går vi igen. Hej hej, og glædelig jul.